Solvej, alle dine toer? Ej, Pia. Ham med gutten, han bliver ved med at skrive til mig. Lad os se. Nej, fucking mærkeligt. Det er lidt ulækkert. Tror du bare, at det er sådan ikke noget, bare fordi han synes, du er flot? Jo, det kan godt være. Ej. Jeg er også ved at gå død. Kan jeg ikke låne din powerbank? Jo, det kan du godt. Den er bare til tasken. Du kan bare gå og tage den. Okay. Vi spiller bare videre. Solvej, alle dine træer. Pas. Pia, jeg skal sgu hjem. Jeg skal fucking tidligt op i morgen. Går du alene hjem? Jeg tænker bare, at det er ret mørkt udenfor. Ja, det tager jo kun 5 minutter. Altså, slap af. Okay. Vi ses så. Vi ses. Vi ses, mor. Hey, Pia, hvad sagde I? Vil du ikke lige med ud af Tiseko? Nu? Ja. Jo, det kan vi godt. Okay, prøv lige at komme og se dem her. Der er ikke en af dem, der er grim på det her hold. Øj, hvad fuck snakker du om? Og så er der mere til mig. Jeg tror altså, jeg tager hjem snart. Klokken er mange, og jeg skal på arbejde. Og vi har jo set de 2 film, vi skulle se. Er du seriøs? Jeg mener, du tager hjem hver gang for sådan nogle her pigeaftener, fordi du skal arbejde. Og du har sådan en halv time hjem på gåben. Det er jo dumt. Jamen, jeg skal jo få mine penge et eller andet sted fra, ikke? Og desuden, så går jeg altid længe hjem. Det er fint nok. En eller anden dag, så går det galt, bare så du ved det. Ej, styr dig. Jeg har styr på, hvad jeg laver. Kom godt hjem, Rune. Hej, mor. Hej skat, er du taget hjem på feriedag? Ja, jeg er næsten hjemme. Okay, vi ses om lidt, skat. Hej, hej. Hej hej. Jeg sagde, jeg ville gøre alt for dig. Hej, min datter er forsvundet. Jeg har ikke set hende siden i går.